Ja, jeg skal svare på en masse spørgsmål i dag i forbindelse med tv-serien Grete. Og jeg er blevet stillet rigtig mange spørgsmål om, hvem man er. Det gør de også i den tv-serie. Selv har jeg fået et meget, meget mærkeligt spørgsmål. Det var fra min egen datter på 5 år. Det var en morgen, hun sagde, far, findes du i virkeligheden? Der blev jeg sgu lidt i tvivl. Findes jeg i virkeligheden? Jeg ved det ikke, gør jeg? Hvis, så ring lige og sig, hvor jeg er.